Velkommen til bag om effekterne på Sketchy Sketchy 2. Jeg vil her gå igennem et par af de visuelle effekter, som vi har brugt i Sketchy Sketchy 2, og illustrere, hvordan de er blevet lavet. Så lad os starte med første sketch, kraftspring. Det første, jeg har gjort, det er lige at mærke græsset af, hvor jeg skal starte kraftspringet fra, og så ellers lave et testkraftspring. Og herefter så er det ellers bare at lave et par forskellige optagelser af mig, der laver kraftspring, og reagerer, som om jeg får en rive i hovedet. Og riven er der selvfølgelig ikke i virkeligheden. Det ville være lidt farligt at have en ægte rive liggende der. Specielt fordi jeg skal lande på ryggen, jo, det kunne gå galt. Så det vi har gjort, det er, eller det jeg har gjort, det er så bagefter at gå hen og tage riven, som jeg har klart gjort med en snor i. Læg den ned på græsset, der hvor jeg kan se, at jeg har landet. Og så ellers hive den op med snoren og sparke til den, så det ligner, at den har ramt mit hoved eller sådan noget. Og herefter så klipper jeg den så ud og smider den ind i den kraftspringsoptagelse, jeg bedst kunne lide, for bare lige at se timingen. Og så herefter så altså retimet den, så det ser lidt mere ægte ud og klipper den lidt bedre ud, og så til sidst så har vi det her resultat. Simpelt, simpelt. Den næste sketch med visuelle effekter i sådan rigtigt er testerne 1, hvor at, jeg går ud fra, at det ikke kommer som en overraskelse, eftersom at rulleteksterne inkluderer et af de her klip her, men det er filmet foran et bluescreen selvfølgelig, og baggrunden til testerne 1 er så en masse close-ups af nogle øl og nogle leverpostejsmadder, hvor jeg har klasket en masse vand på både ølene, sådan så de ser lækre ud, og leverpostejsmadderne, sådan så de ser klamme ud. Det er ikke noget, man rigtig lægger mærke til, men det er sådan en lille, lille detalje. Jeg ved ikke, om det rigtig gør noget, men whatever. Eksplosionseffekten er bare sådan en stock footage lille eksplosioneffekt, som jeg så har forstørret en hel masse og sat lidt ud af fokus, og så eksploderet, og så sat en lydeffekt ind. Og halvvejs igennem eksplosionen har jeg så klippet over til optagelsen af mig og Mark Warren bluescreenet med en ny baggrund i, som vi kan se her i testerne 2. Nu vi snakker om testerne 2. Testerne 2 havde også en del effekter i sig. Udover bluescreenet, som vi lige har snakket om, så er der selvfølgelig optagelsen med mig, der kører i en bil meget hurtigt. Jeg vil ikke gå så meget i detaljer med, hvordan jeg har lavet det med mig, der kører en bil, fordi at det er præcis det samme, som vi brugte i 333 Biltiv, som du kan se her. Og der har jeg en mere grundig bagom video, hvordan det er blevet lavet der. Men i bund og grund, hvis du bare vil have den hurtige forklaring, så er det bare en masse optagelser af mig, der sidder i en bil foran en bluescreen, og så har jeg klippet bluescreenet ud og sat baggrunden i. Men klik på den her notation, hvis du vil se, hvordan det er blevet lavet. I 333 godt nok, men det er præcis samme måde, det er lavet her. Den sidste effekt, vi har brugt i testerne 2, er effekten, hvor jeg kører Marks lillebror Mads ned. Og det er simpelthen bare to optagelser. En optagelse af Mark, der står med hans lillebror og smider ham ud på vejen. Og en optagelse af mig, der kommer kørende i en bil. Og så har vi klippet venstre side af billedet med Mark og Mads, og klippet bilen ind. Og når bilen så er kommet tættere på, så har vi så skulle lave nogle mere finjusteringer og sådan noget. Men igen, det er noget, jeg ikke vil gå så meget ind i. Det må jeg undskylde. Fordi jeg har en anden video, som viser det meget kort og hurtigt, hvordan det blev lavet tidligere, for det er præcis samme effekt, som i vores tidligere film livet handler om. Meget kort, der er ikke nogen forklaring, men det er relativt lige til. Bare klippe personen ud, og så klippe personen ind igen. Og lidt motion blur. Ja. Yeah. Okay, næste effekt. En effekt, jeg ikke tror, jeg har lagt mærke til, er, at i Lene hjemmesketchene, der sidder jeg med en mobiltelefon, som lyser mit ansigt op, og min mobiltelefon er ikke skarp nok til at lyse mit ansigt op, specielt ikke, hvis jeg vil undgå grain. Så jeg har måttet tage en lille cykellygte, som var rød, fordi den blåhvide var ikke kraftig nok, så jeg måtte bruge den røde til at lyse mit ansigt op, som I kan se her. Og så har jeg været ind og sige, alt hvad der er rødt, skal være blåt, og så har jeg så sat color correction på, og det er sådan, vi har gjort det. Der er ikke så meget hokus pokus med, hvordan det er blevet gjort, det var mere sådan en, haha, det vidste I nok ikke, jeg havde gjort. Men ja, det er så meget cool. Så kommer vi til min yndlingseffekt. Testerne 3 med Mukamba i en ovn. Det var sjovt. Måden vi har lavet den på er simpel, men tidskrævende. Vi har optaget mig og Mark og Jack i et køkken med en ovn, som I kan se her. Der er selvfølgelig ikke nogen Mukamba i ovnen. Han kan vist ikke være der. Så det vi har gjort, det er, at jeg senere hen har filmet en optagelse med Mukamba bag en glasrude. Og for ikke at få nogle refleksioner med i glasruden, så har jeg sat et sort tæppe op, sådan så at det er en helt clean glasrude, han er bag. Og så har jeg ellers bare bedt ham om at sidde der og råbe hjælp og alle mulige ting. For at det skulle ligne, han var i en ovn rigtigt, så har jeg også måttet spærre ham inde bag en masse tæpper og dyner. For det skulle være en helt sort baggrund. Ovnen er jo helt sort indeni, men her kan du se, at han bryder ud. Nu kan han bryde ud af dit fængsel. Der er i hvert fald mange klippet, men for helvede. Jeg sveder panden nu, mand. Men ja, så tager du den originale optagelse. Klipper ovnen ud, som er illustreret her med noget rødt. Og så, når Maja og Mark går ind og spærrer for ovnen, så skal det røde selvfølgelig følge med, som det ikke gør her, så det har jeg måttet animere manuelt, at den følger med, og det var det, der var meget tidskrævende. Men det vi gør, det er så, at i stedet for det røde, så tager vi Mukambas ovndel, klipper den ud, og sætter ham ind der, hvor det røde er, og hokus pokus, så har du en fed effekt.
Ja, sidst, men ikke, eller jo, nok mindst faktisk, det er en meget simpel effekt, vi har her til sidst. Hvordan har jeg lavet sådan, så jeg er på skærmen to steder på samme tid? Ja, som sagt, meget simpel effekt. Vi har bare været inde og optage den samme optagelse to gange. Den ene gang, hvor Jack går med mig, og den anden gang, hvor jeg går med Mark. Og så har vi så sagt replikkerne, og som I kan se her, så er det ikke timet super godt i virkeligheden, så jeg har måttet ind i redigering og retime vores respons til hinanden. Men i bund og grund, så er det bare at lade kameraet stå stille og lave den samme optagelse to gange, og sørge for, at man ikke krydser midten, så man ikke går ind i den andens område. Det kan være, at I så Mark og tænke, hvorfor fanden holder han sin hånd på sit hoved? Men det gør han, fordi at han skal jo forestille at være mig, så Jack skal have nogen at kigge på. Men Mark er meget lille i forhold til mig, så vi har fundet ud af, at hvis han sætter sin hånd på sit hoved, så er det cirka min højde, så Jack kan kigge på Marks hånd i stedet for hans hoved. Og herefter så er det bare at klippe min del ind som politimand med Mark og sætte noget color correction på, så farverne passer lidt bedre. I kan se, at fliserne hernede er lidt ikke samme farve. Den gad ikke rigtigt. Der var nogle skyer, der var gået henover, så havde ændret udseendet på det hele. Så det, vi har gjort her, det er bare, at jeg har sat en blød overgang, og det fikset det meget fint. Sat noget color correction på, og så har du det endelige resultat. Altså, han bruger tydeligvis pusher, ikke? Okay. Jeg håber, du kunne bruge det til noget. Jeg håber, du har lært et eller andet, eller fået stillet din nysgerrighedstørst, eller hvad man skal sige. Eventuelt så tjek mdmr.dk ud, hvor vi har en masse andre ting at byde på, og ellers måske tryk synes godt om på vores Facebook-side. Det vil jeg blive meget glad for, hvis I gør. Og ellers så, ha' en god dag.